en meget, meget, meget stor del af feminisme, som er sindssygt vigtig, at vi ikke glemmer. Det handler om tryghed til at være den, man er. Tryghed til at udtrykke sig selv, som man er. Femifestival er en mangfoldig festival for alle køn, så det er ikke en kvindefestival, det er der nogen, der tror. Og vi har selvfølgelig feministiske værdier, så det vil sige, at vi embracer alt, hvad der hedder empati og omsorg og fællesskab. Altså det er virkelig sådan et fordomsfrit rum, som jeg bare synes er så smukt, og som rører mig hver eneste år, når jeg ser alle de skønne mennesker, der kommer her, og bare sådan, endelig kan jeg slippe for at være sådan, er der nu nogen, der tænker noget om mig. Huset er fyldt med kunstnere, som på en eller anden måde udtrykker sig feministisk. I made some boobs, especially for a Femifestival. Så er der talks, som har forskellige ligesom sådan oplysende, debatskabende temaer. Kvinder de får 7% mindre i løn end mænd for helt samme arbejde. Det er på samme arbejdsplads, samme type af stilling. Der er taget højde for barsel, deltid, alle de her ting. Fordi man i den private sektor bliver 2% mere effektiv hver år, cirka, så har man tænkt, det kan I også blive i den offentlige sektor. Så det siden fra cirka 2005 til 2018, der blev der skåret 2% i den offentlige sektor hvert eneste år i regionerne og særligt på sundhedsområdet, fordi man tænkte, nu har I en iPad, så nu kan I gøre det her meget hurtigere. Så hylder vi selvfølgelig kvindelige kunstnere, musikere. I går havde vi en virkelig cool rapper på. Man ser bare, at folk udtrykker sig meget og føler sig trygge og tør være dem, de er. Og tør være lidt halvnøgne, og tør at printe deres bryster uden på en t-shirt, i stedet for at gemme dem væk, og tør at tage noget vild make-up og noget glimmer på. Der var nogle rigtig, rigtig seje aktivister, der gjorde noget i 20'erne for 100 år siden. Så var der nogen, der gjorde noget igen for 50 år siden, i 70'erne med rødstrømpebevægelsen. Så der er sket noget, men vi er fandme ikke i mål. Altså, sådan, der er stadigvæk hadforbrydelser mod kvinder og queer-personer. Der er stadigvæk ikke ligeløn. Der er stadig total skævvridning af, hvordan magtposterne er fordelt. Så der er rigtig, rigtig mange steder, der stadigvæk skal arbejdes på. Og det kan man blandt andet ved at skabe sådan nogle arrangementer, som vi gør. Hvert år kommer der selvfølgelig flere publikummer, men der kommer også flere publikummer, der ikke er kvinder. Som jeg synes er så positivt, fordi en af mine største kæpheste med feminisme, det er at få nedbrudt den her fordom om, at feminisme er kun for kvinder. Og også måske kun for en bestemt type kvinder. Feminisme er for alle køn. Eller som jeg kalder paraden, verdens længste walk of shame. Det er jo bare sådan, for mig, så er det sådan 90% af alle, jeg har været i seng med, der bare kører rundt på lastbiler. Nej, fuck ikke dig. Så lige pludselig så finder jeg mig selv, går på en kristen skole, og jeg bliver simpelthen så forelsket. Men som man kun kan, når man er teenager, er jeg bare så forelsket i min tysklærer Birgitte. Tak skal I have. Jeg var simpelthen så opmærksom i tysk, og bare dadass. Her for et par timer siden var jeg til en danseworkshop med afrikansk dans, som var virkelig empowering og virkelig fed, hvor man lavede nogle badass move. Lige nu for eksempel bag ved os foregår åben scene, hvor der både er noget oplæsning og der er noget musik. Workshops er der faktisk rigtig mange af, som er ret populære. Jo flere der kommer til sådan en festival, jo flere er der også, der tør tale om det ude i samfundet. Fordi det her er jo, altså det må vi erkende, det er jo et ekokammer. Vi er alle sammen enige om alting. Men det, som gør en forskel, det er, hvis folk tør tage snakken med ud af Femifestival, tør tage den med til familiepåskefrokosten, tør tage den med i klasseværelset, tør tage den med på arbejdspladsen.